Så nu er du valgt. ja. Er I klar? Ja. Yes. Og jeg vil gerne lige sige, at den her sang, den hedder Christian, du er min bedste direktør. Og jeg skrev den i nat til dig kun. Og vent med at klappe tilbage efter, så jeg er færdig. Det var fordi, jeg blev kørt hjem, tror jeg. Rejsestation. Jeg skal lige stemmes lidt. Så jeg skal lige stemme, så jeg er ikke gået i gang nu. Den er ved at være der nu. Det her stykke, det omkvædet, det kalder jeg for den døende elefant. Ja.